Okay. Så skal vi lige lege lidt med data handles. Ja, det der er sådan en af mine yndlingshistorier, som sådan plejer at tage med i det her tilfælde. Den har ikke en noget med emnet at gøre, men det var University of Texas, som forkortes UNT, som havde en meget uheldig kop, hvor det gav en sort hank. Og det havde de en eller anden grund ikke indset, før de begyndte at komme den ud. Det var meget populært blandt de studerende ret hurtigt. Så, handles, hvad er det for noget? Jamen handles, det er egentlig noget, I kan smække på hvad som helst overhovedet, og det giver jer nogle muligheder. Vi kommer til at lege med dem kraftigt, når vi rammer guldier, fordi der er rigtig, rigtig gode. Men I kan have et handle på en figur for eksempel, og så kan I gøre med den figur efterfølgende. I kan også have et handle på en akse, og nu skal I ikke stå her. Akser, det er to ting på dansk. Der har vi jo ikke noget, der adskiller dem. På engelsk, der har vi en axis med i, og en axis med i, det lyder for sådan en axis. Axis, må jeg hellere sige. Det ene, det er akser, altså traditionelle akser, som vi kender dem. Det andet, det er plotområder. Og der er to forhold, det er forskelligt. Men så når jeg siger akser, så skal I lige høre efter, hvad det er, jeg siger, fordi det er en der andet. I det her tilfælde, så er det ikke noget, der står på x-aksen og y-aksen. Det er et plotområde, jeg snakker om på nogle tidspunkt. Se, noget af det, der for eksempel kan være tilfældet, det er, at I vil have et barplot. Vi havde det under vores data analyseøvelse, hvor I skulle flytte af en fyraften og slage det af på den, eller hvad det ved jeg, jamen så kan I jo bare vise data, og så viser den egentlig bare 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ud efter. Det kunne godt være, at I faktisk ville være lidt pænere og sagt, nej, vi skal bare sætte mandag til søndag, eller et eller andet, men det kan I ikke angive. Det kan ikke lade sig gøre, I kan ikke lave det her i et barplot. Den giver kun tal. Men I kan sagtens gøre det, hvis og frem i fald, I manuelt går ind og leger med jeres akse, så det plotområde, efterfølgende. Jeg siger, at den der akse her, den skal have en anden x tick labels på det property, der ligger på den. Og den skal i virkeligheden have nogle tekster, der ligger i den her. Og så kan jeg sagtens skrive mandag til søndag. Men jeg er nødt til at gå den her lille omvej. Der er jo fandme mange andre ting, vi kan bruges til, og det runder vi lidt senere. Men det vi egentlig gør herinde af, det er, at vi bruger, at der er sådan en default handle. Jeg siger, at jeg behøver ikke skrive det deroppe af. Det kan jeg godt gøre, men jeg behøver det ikke gøre, fordi der er faktisk to default lagt ind. DCF, det står for Graphics Current Figure, så der er et handle altid til den. Det er bare et handle, som MATLAB holder styr på for jer. Tilsvarende, der er altid et handle ned til, nu er en plotområde, det hedder DCA. Så det er det, jeg skriver ind her. Set DCA, Exit Labels, et eller andet. Det her, det er den lidt gamle måde at notere det på. Dem af jer, der er vant til at programmere i C#, så ved det her, vil muligvis have en dot-notation lidt mere inde på net-hitten, og den kan også bruges indad. Så man kan bare skrive gca.xtick-labels, skal vi lige med et eller andet. Og så er man også den, og gør det samme. Lad os lige prøve at lege lidt med det. Okay. Godt. Jeg tror, jeg har lavet et nyt LiveScript. Det bliver på slap line. Jeg har ikke prøvet det her før, men jeg tror faktisk, den var god i den her tegnetekst. LiveScript har jeg vist ikke fået introduceret til jer før, men LiveScript det er egentlig bare en måde at demo ting på, så at nu her der kan jeg få ting vist hernede af direkte. I kan sagtens bare lave en traditionel M-fil, og så gøre det, men den her, den vil bare tillade mig at gøre de her ting, og få vist ting lige bare nedenunder. Det er ikke noget, normalt vi bruger i jeres programmeringsarbejde, fordi det giver ikke mening, men når man laver demoer, så er den faktisk meget smart at have på. Okay, så lad os bare sige, at jeg vil have en eller anden datavariabel, den skal have nogle tilfældige tal. Ja, lad os bare lave randy. De skal være mellem 1 og 100, og jeg vil have 20,1. Så får jeg 20 tilfældige tal, jeg vil faktisk have nogle flere, jeg vil have 10. Sådan der. Så får jeg nogle tilfældige tal i nogle forskellige kolonner. Lad os sige, at jeg vil have en middelværdi af dem. Så får jeg en middelværdi af alle. Lad os prøve at plotte den på en eller anden front, og lad os lave et barplot. Og nu skulle jeg måske have været
Vi ændrer lige heroppe af. 4-7. Det var smartere. Så kan vi lave den lige før, og så fik jeg min mean. Og så laver vi et barplot af det her. Så det var bar af M. Og så får jeg det her fine barplot, men det kører altså med 1-7. Det var træls. Jeg vil gerne gøre noget andet ved det her. Lad os lige prøve at lave en, hvad hedder det, manuel variabel, for så kan I lige begynde at se, hvad det egentlig er, der ligger inde af. Så lad os sige, at vi vil have en akse. Der var den her GCA, vi snakkede om før, Graphics Current Axis. Nu tilgår jeg bare den og siger, giv mig lige et handle ned til den. Så får jeg aks, det var en axis E, med nogle properties, og der ligger faktisk flere af dem. Jeg kan trykke på show all. Normalt vil jeg kunne trykke på show all, hvis jeg havde en kvarnvindue. Det kan jeg så ikke gøre i en live script, åbenbart. Men jeg kan faktisk godt finde ud af det. Hvis jeg skriver get, så får jeg alle de options, jeg har på min nuværende akse. Så I kan se alt, hvad jeg kan stille på den her akse. Det er ikke så lidt igen. Men alt det her, det ligger der som en mulighed. Hvis I faktisk gik ind og klikkede, det kan I huske tilbage i plotvinduet, men hvis I brugte en pil og dobbeltklikkede på et eller andet, så fik I en masse options frem. Det er nøjagtigt samme options, der står her. Så jeg har også bare skriveadgang til alle de her options direkte henad. Så hvis jeg har lyst til at ændre på, hvad end det kunne være, så kan jeg gøre det hernede efter. Så nu har jeg min aks-variabel. Og lad os prøve at sige aks. Color, lige rød, for eksempel, så får jeg lavet baggrundsfarven om til rød. Eller hvad det egentlig nu kunne løse. Det er en hæstlig farvesammensætning, jeg beklager, men sådan blev det. Men lad os prøve at tage noget lidt mere anvendeligt, som jeg viste også lige før. Lad mig nu prøve at sige, at det i virkeligheden var ax.xticklabels, jeg vil have fat på. Vi kan først og fremmest bare lige udlæse, hvad er de? Jamen, de er jo altså 1-7 på tekstform, fordi det er faktisk tekst, den spiller ind her. Men lad os prøve at sætte den til noget. Så mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Mandag, tirsdag, onsdag, torsdag, fredag, lørdag, søndag. Den er god nok. Ja. Og så står der bare M, T, O og så videre, ligesom vi gjorde før. Så der kan vi begynde at lege med vores plots og få dem formateret om. Og igen, der er utrolig mange andre ting nedad. Nu brugte jeg lige før get-kommandoen. Jeg kunne tilsvarende, som jeg lige har skrevet det hernede af, ax.xticklabel, og så skrevet ax, eller set, ax, comma, xticklabel, comma, og så krølleparenteser, og skrev det alt sammen ind i den. Men for mange af jer, der vil det der udenbart være en lidt nemmere notation at bruge derinde af. Men de gør det samme. Det er ligegyldigt, om jeg skriver set, og så på den der form, eller om jeg bare skriver det hen af her. Det er samme ting, jeg er inde og indstille på. Yes, jeg mener, at det der det var det sidste, jeg ville gennemgå i dag. Det var det også. I dag så ligger der to øvelser. Tre, hvis I er super, super hurtige, men de er lidt større, og det er derfor, at der kun ligger de her to øvelser. Så jeg har ikke mere teori i dag. Det er den form, jeg prøver at gå over til fremadrettet, hvor I kun får en instruktion hurtigt, og så er det ellers jer, der skal gå ud resten af tiden. Så det er, hvad der står på tabellet i dag, så værsgo og kig på det nu.